Okay, guys, nu har jeg lige fået en hotdog. Den er større end de danske normale nogle. Okay, nu kommer der godt nok meget mennesker. Men prøv at se på den her hotdog her. Den er fandme big of the big. Rand os, det gør I bare. Rand os med hvad I har. Rand os, I spørger hvad. Og vi svarer det der, hvor vi fra. Okay, guys, nu går vi igennem den store by i Barcelona. Det er fucking mærkeligt og nok her midt i det København, hvor der er andre mennesker. Det er ikke afgørende, men det er bare mærkeligt, synes jeg, at de optager mig selv. Men vi er i Barcelona. Der er godt nok mange mennesker lige her. Jeg har fundet det ur, jeg gerne vil have. Det tager som igen. Men når vi går tilbage, så kigger jeg på det, fordi hvis du der er et, som der er bedre et, eller flotter et, eller ægte et, så vil jeg hellere have det. Men der er meget til her i Barcelona. Så, jibui. Okay guys, der er mega mange scooter her. Det er scooter i et Rallens V2, det her. Der er mega mange scooter. Så altså det er fedt at se, at der er mega mange scooter i den her by. Også bare, at der er sådan, der kører scooter overalt, og med det knaldet 45 overalt. Det er fucking sygt, som I har set, at jeg har optaget scooter, og optaget folk, der kører på dem, og at det holder stille. Det er fucking sygt, at der er så meget. Det må jeg give. God ind. Altså, det er meget sjovt at se noget af deres vasketøj ude foran. Og bare dallerne. Jeg ville være bange for, hvis tøjet ville falde ned. Men sådan er det, spanioler. Okay, guys. Nu har vi gået rundt i fucking lang tid. Jeg har fucking smert i mine ben. Nu ser vi på en græsplæne og venter på den bus, som vi skal med. Den kommer her lige om lidt eller sådan noget. Så skal vi videre hen til den der kirke, som der ikke er blevet færdiglavet endnu. Og så skal vi til nogle andre fede ting. Så det er det, vi skal. Der er et ur, jeg har fundet. Men det ur ved jeg ikke, at jeg skal have endnu. Men der er som sagt mange skulder rundt omkring. Det er meget fedt at se. Det er også en meget fed by. Jeg elsker det. Okay, nu er vi kommet ind i bussen. Det er fandme fedt. Nu skal vi hen til et sted, jeg forstod ikke, hvad hun sagde, men nu skal vi hen til et sted, så det bliver fandme fedt. Og det skal være 100 meter, ikke? Okay, det der vil være, når de vil være færdige med bygningen, så det vil være højt og farligt eller sådan noget. Så ja. Fuck, det er lidt stort, mand. Kirke her, den vil være færdig. 2027 vil det cirka være færdigt, regner det med. Men der er fandme lang vej nu. Nu se, hvor lang vej der er. Og de arbejder 24-7. Men guys, min kamera er ved at gå dødt, så hvis det går dødt, så skifter jeg bare over til min GoPro, som der er i rygtasken. Så lige. Kommer du ned igen?
Det tror jeg ikke. Eller ham her. Altså, hvis jeg bliver konfirmeret derinde, så vil det være en stor dag. Men det kan jeg ikke, fordi jeg er blevet konfirmeret. Men det kan være fedt. Hvis det er så gammel fra 1882. Hvad er der lige sket? Det ser ud som om vi er punkteret. Så nu har han lige skudt sig op bremserne, holder vi her på motorvejen nærmest. Og ja, det er ikke stor morsomt. Jeg tror ikke, de kan høre dig. Det er ikke stor. Okay. Hvis det er det, der gav med at lukke os på, så brænde på. Hvis vi bliver smidt ud, for det er stikker for meget. Så nu skal vi ud. Det er ikke mig. Måske. Hvad skal vi? Vi skal ud og sejle, og vi skal ind til Tossa del Mar. Ind til Tossa. Bliver det fedt? Det bliver rigtig fedt, Magnus. Og måske skal vi også ud og bade. Måske, men jeg er jo ikke badetøj på. Det er lige meget. Vi bader alligevel, så bader vi nøgen. Nej! Så bader du som en nudist. Ej, tak. Ej, tak. Det er at den på, vi skal med, guys, så det bliver fucking... Så er vi færdige på båden. Ja. Nu skal vi ud og have en rigtig dejlig tur på 7 timer. 7 timer? I alt. Jeg tror godt, jeg vil af nu. Det vidste du ikke. Okay, der bor jeg lige om nogle par år, så I kan godt regne med, at der kommer vlogs der fra XD. Så skal du flyve meget gerne, når du skal besøge mig. Ja, men her bliver bare brune så. Altså, her i Spanien er det godt nok nogle store dyreblære, fordi jeg fandt en græshoppe, som jeg gerne vil vise jer. Men så var der en lille dræb, der lige skulle sparke det ned. Så den faldt ned i en kloak, og nu ligger den bare drukner, så rip krasser op 2017. Men jeg har købt et ur, men det der tæller de der sekunder, der er på et ur, det virker så ikke. Så jeg kiggede ned for at få et nyt ur, ja, ned og få det lavet, og så kunne det ikke få det lavet, og så... Så er jeg rig nu, og jeg får min money's back, and, så det er fucking fedt, mand. Ej, der er godt nok smalt herinde. Wow. Ja. Mener der den her monster, der ikke er min video, vi har lavet? Jo. Hvad? Monster under sengen. Præcis. Så der vil være kort lige her eller her til at se videoen. Åh, shit, vi blev kørt ned nu, mand. Mop og lige vent. Vi skal lige have, at jeg har åbnet dåset her. Det var bare en god lyd, ikke? Det ved jeg da ikke, om det var. Jeg kan da bedre lige lyden af en øldåse. Færre, hvor du som er op i kus. Ja. Ellie, hvor er dit navn? Et eller andet. Kom med dit mad. Fordi jeg er fandme sulten. Kom ud. Jeg tager fucking fejl. Jeg tog lige før, at vi skulle den her vej. Men vi skulle den her vej. Jeg tager fucking fejl. Hvad er der sket? Jeg må bare få noget meget stærkt chili. Uden du vidste. Ja. Og det er den her beats. Ej, hvor det brænder. Det er sgu da bare gammelvejt. Det er sgu da bare gammelvejt. Okay, guys, nu har jeg kun 2-4 minutters plads på, men mig og min mor, vi har fundet sådan et mega fedt sted. Et slags gammel borg. Det er fucking fedt.
Og så kan vi kigge ud her, for at se, hvor lækker det er. Det her skal vi fandme bo nu. Ja. Ja, vi flytter ind nu. Vi går højere op. Ja, lad os se. Okay, der er kun 17 sekunder tilbage. Vi har fået så en mega fedt sted ud over hele verden. Fuck, hvor det fedt. Men nu er der ikke mere plads på kortet. Om 7 sekunder, så... Og så kan jeg komme hjem. Ses. Okay guys, nu ser vi ind i lufthavnen for anden gang. Vi kommer ind, vi bliver security checket, og så bliver trækket ind til scenen, fordi den der alarm, den pipede. Og så ved jeg bliver narkotestet, eller for eksempel, jeg har noget narko på mig, som jeg ikke har. Og så bliver jeg bare sendt videre, og de sætter ind på mig, sådan at jeg må gå. Og så ved jeg, går vi rundt og går på magen, og så ved jeg, kommer vi hen til flyet. Vi ser, at flyet det løs, eller den er lukket, fordi vi nåede det ikke. Og så, måtte vi så ikke komme ind, så skal vi hele vejen ud igen. Få vores bagage og få købt en ny billet. Og så ved jeg, skal vi ind igen, og så gætte hvad. Når jeg kommer igen i security, så bliver jeg trækket ind til sin igen for narko. Så de tror jeg fandme, at jeg har narko på mig, som jeg ikke har. Og så hvad det er, nu ser vi bare her for en cola, og så venter på, at vi skal med flyet. Og vi håber at vi kommer for sent. Men helt rigtigt vil jeg se op i luften lige nu, men det gør jeg ikke. Vi skal ind til det der gate der lige om lidt, så det bliver bare mega fedt. Den her gang skal vi altså nå vores fly. Dyrt. Ja. Rip pin. Rip bunny. Det er dyrt at spise på McDonald's. Og især i Barcelona. Det var billigere i Det koster lige 3.100 kroner. Ja. For tre retter mad. Og tre cheeseburger og seks McNuggets. Ja. Og det dårligste er, at de har ikke til de sidste tops. Det er det dyreste McDonald's mad, vi nogensinde har fået. Vi skulle ikke sige til julen, man skal ringe, måske der første af os. Og vi ikke engang fik chili tops på McDonald's, og vi har givet over 3.000. Det er nok, vi er nogle dumme danskere. Hvor er vi nu? Ja, nu er vi jo så i København, som vi skulle have været for lang tid siden. Gubbehøj. Men nu er vi endelig i København. Ja. Efter lang tid. Men nu skal vi have vores bagage. Og så skal vi bare ud og blive hentet af min søster. Tak for det, søster. Og vi sætter ind. Prøv lige at tjekke, hvor stærk jeg er. Så stærk, at jeg kan skubbe den her på siden. Er jeg ikke bare ikke stærk? Jo, er det mig? Jeg ved ikke, stærk mig. Nej, jeg er bare stærk. Kan du det? Hvor kan du gøre det? Du var vist ikke så stærk, som jeg er. Jeg gider ikke at gøre det. Ja, det vil jeg også have sagt, hvis jeg ikke kunne. Udgået min hjemmefest. Hvad så guys, nu er jeg hjemme på vej på værelset. Jeg er fucking smæret. Jeg er fucking sulten. Som jeg altid er. Nu er jeg på mit helt eget hotelværelse. Og jeg kom lige i tanke om, at jeg er slik fra sidste uge. Så der er slik fra sidste uge. Jeg håber, det var en god tur for jer. Og en god tur, og det var en god tur for mig. Så jeg håber bare, at I synes, det var en god vlog. At jeg får sagt det bedste år. I vil give et subscribe, når, hvad det er. Hvis du er ny her på kanalen, så giv et subscribe. Jeg vil sætte pris på det. Jeg rammer snart de 1000 subs, hvis jeg ikke har gjort det, efter denne video er kommet op. Og så skal jeg frem mit hår.
Og så var det her, må du meget gerne like den video, så jeg kan se, om at det er noget, jeg skal blive ved med at lave. Og så skriv en kommentar, hvad var det bedste, du har set i vloggen. Om det var, da vi var inde og se Barcelona stadion, eller noget andet. Det vil jeg fandme gerne høre, hvad din mening var. Så er der ikke bare mere at sige. Tak for, at du så med. Giv et subscribe. Vi ses. Og I giv et like. Smid en kommentar, hvad du synes om videoen. Og så ses vi, guys. Hej hej. Jeg er glad for, at jeg skal også spørge. Bliv ved. Så, vi ses, guys. Hej. Hej.